bare lægge ny ind. Hvorfor har du så ikke gjort det? Nej, det ved jeg kraftedeme ikke. Det der tog den i går, din lille lortunge mand. Kraftig helvede, fuck. Du skal have så mange tæsk i røv, mand, din lille lortunge mand. Det er fandme ikke sådan en lortunge som dig, mand. Jeg fandt sælger dig til laveste bud, mand. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse. Min kanal, velkommen til. Det er mandag morgen, og det er koldt udenfor. Jeg sidder her næsten helt alene, fordi jeg har både en datter og en hund, og det er bare noget andet. Jeg tror faktisk, jeg har lidt på fornemmelsen, det er sne i nat. Det er ikke så godt. Det bruger jeg mig ikke om. Jeg er sådan noget småsne, men det har sne. Nej, du skal ikke lige have hende ud nu. Du kan godt lade hende være. Fordi hvis hun går udenfor og vælter rundt i det sne derude, kommer herind og drypper hele mit gulv til, det gider ikke, så er det bedre, hun sidder ude i bur, der tør. Vi er i gang med at komme på vej ud af døren. Der er et barn til Hobro, og der er en hund, der skal i bur, og en mand, der skal på arbejde. Og det er sådan set det rigtig kedelige daglige gang af en hverdag, og så det basker. Jeg har ingen mælk, så du kender en sang. Den finder du nok herinde på YouTube, så kan du sætte dig til at lytte den. Så jeg kan ikke engang fylde det her glas op, også selvom jeg tager det. Alt for meget vanedyr, sådan er det bare. Ja, lige præcis. Vi skal have noget og det skal vi have noget mere af. Fordi det ved vi hvad. Nej, det gør vi faktisk ikke. Det er bare et barn, der står og siger mærkeligt lyd i baggrunden. Ja, men jeg fik ligesom lige hår i ansigtet. Og fik hun hår i ansigtet. Oh my god. Hallo, alt det hår, som hun er født og opvokset med og bare sidder fast på hovedet. Prøv at se, hvor flot mit hår er. I don't know. Det er damer derude. Er det ikke bare flot? Til de damer, der sidder derude, er det ikke bare flot? Jeg ved ikke. Ej, men forstår jeg ikke. Så er vi ved Hobro station. Jeg vil bare sige, at det sne her, det er ret lumsk at køre i, men der er ingen grund til at køre 25 km i timen, som der var en eller anden kløvning, der gjorde tidligere. Hold nu op, så er noget, der irriterer bare mig helt vildt, med genering på. Et stykke barn afleveret lige om motibutter. Det bliver så godt. Ej, sneen er helt se, jeg har kørt ind i sne, der ikke er blevet berørt. Det er fandme lækkert, mand. Så kan man lige stille sig heroppe og stå og vente på barnet. Luk nu den dør der. Det er utroligt, de bukser der. Og den røv, den skal først lige på plads, før du kan gøre noget som helst andet i den her verden. Nå, har du taget nye sko på, hvor du ser spastisk ud, eller hvad? Ej, hvor tillykke med det. Den har jeg altid på i formgården. Kan du have en god dag, skal vi ses. Hej hej. God dag. Yes, vi går. Så er det på vej hjem igen til bussen og til Hobro og ud og køre med de skøre. Det er eddersprudderende koldt, og der er eddersprudderende meget sne. Og det er der så ikke alligevel, men det er bare meget sne nok til, at det bliver uhyggeligt glat og ubehageligt. Så skal vi se, om vi kan nå det før turen. Det kan godt være, at der også er en styrekugle er gået. Ham der, mekanikeren, han nævnte det godt nok. Og vi har en sele, der ikke er kommet på. Du er fuldstændig ret. Og en trillebøger, der er skridt. Lad os se. Det er en travler, der skal ind og ryge sne herinde. Gav mig lige plads. Ikke fordi han har brug for det, han kan jo sagtens dreje. De vil stå møg bedre fast, end jeg kan. Så jeg har allerede glæden at slippe det. Det må være noget med det sne nu. Sne, det er bare trash. Og jeg har lige en telefon fra arbejde, jeg skal kigge igennem, fordi jeg kan se, der er en delens masse sms-beskeder fra... Altså, delens masse. En er ikke mange. Det er en. Men tre, synes jeg, er mange. Fordi det er forældre, jeg både skal svare på, jeg skal kigge på, hvad de har skrevet, når der kommer en lille cyklist der. Hvad der? Den kommer en billigst. Der kommer ingenting dernede. Så er vi dem, der har kørt. Prøv lige at se, hvor langsomt det går der. Nej, er det Mercedes'en? Nej, det var ikke Mercedes. Fordi hvis det er Mercedes, så er det togdrenge. Det er faktisk pænt køligt. Men jeg skal lige have svaret på de her beskeder. Det gør jeg selvfølgelig ikke, mens jeg kører. Det er godt klar over. Det er du også godt klar over. Fordi det her i sig selv er slemt nok. Men jeg skal ikke sidde og fokusere på små taster. Jeg skal ikke sidde og fokusere på ord. Jeg skal ikke sidde og kigge på, hvad det egentlig er, jeg laver. Jeg kan sådan set kigge derover, mens jeg sidder og snakker til dig. Ikke også? Fordi jeg er nødt til at holde mine øjne på vejen. Fanden laver den skraldespand helt dernede. Og hvad? Om det var sgu mærkeligt stadig alligevel. Og der gad jeg så meget ikke at bo nede, mand. Jeg har aldrig lagt mærke til, at det eksisterede før. Men det gjorde jeg nu, fordi skraldespanden lige står der. Der er sådan en indkørsel, der går hele vejen ned til togbanen. Og det er sådan rimelig stejlt ned ad bakken. Fordi den vej er jo kortere end den vej, jeg lige kører på nu her. Jeg skal lige se de her stakkels folk her. Skraldemænderen. De er jo på arbejde også. Står og læser telefonen. Tag billeder. Tag billeder af sne på hækken. Nej, tag billeder af en skraldespand, der ikke er tømt. Som dokumentation for deres arbejde. Sådan der. Jeg er over i bussen, og jeg er taget hjemmefra. Den skulle lige tøs lidt op. Og det var bare dejligt. Det blev den så også. Og det var lækker. Mit første skolebarn har sagt, at den ikke skal med i skole. Fordi den skal til tandlæge. Så derfor så bliver det ikke i dag, vi henter den. Så derfor så er jeg kørt ud til barn nummer 2. Og der er jeg lige så stille og roligt på vej ned til lige nu. Og jeg kan se, der hænger en køretøj i måsen. Så jeg skulle måske tage og tvinge den ind med det samme. Jeg vil bare sige, at vi er i gang. Dagen er startet. Og det er mandag morgen, og der er sne udenfor. Det er lidt øve at køre i.
det virker meget glat i forhold til, men det kan godt være, det er det der med, når man putter salt under ned, når der var tø. Var der ikke regn i går? Jeg tror, min datter, hun kom ind og havde regn på sig. Jeg spurgte hende ikke, men jeg antog det. Eller også har det været snevejr, der allerede begyndte at tø og sådan noget. Jeg kan se, at drengen han er allerede klar derinde, så det er simpelthen bare super duper. Jeg er færdig med mine skolebørn, og jeg er ude kort før min pensionist, hvis den bor lige deroppe bagved. Og den kan højst sandsynligt sidde, ja det kan den faktisk, hvis den kravler op på øverste etage i huset, så kan den se, at jeg holder hernede og laver ballag. Jeg sidder lidt og overvejer, om jeg eventuelt skulle melde ind, at jeg har brugt 8 minutter ekstra i dag på køreturen. Om det, hvorfor, det ved jeg ikke. Det tror jeg faktisk godt, jeg ved hvorfor. Der var den gang, da jeg kørte, var det 65 km i timen, så havde jeg vejgreb, eller også så havde jeg ikke vejgreb. Jeg kan ikke huske det, men det var der omkring i hvert fald. Og kørte jeg hurtigere end det, så mistede jeg vejgrebet, og så kunne vinden blæse mig. Og jeg synes faktisk, det blæste rigtig meget i dag. Så jeg sad lige og tænkte, at det er nok derfor, at jeg har været lidt nervøs. Og så er det ikke mit eget køretøj, jeg kender ikke dækkene ordentligt. Og det lyder underligt, men det er ikke os alle sammen, der kører med de samme mængde luft i dækkene, og den samme profil, jeg ved ikke, om jeg kan kalde det, men det samme mønster. Tykkelse, ja, så derfor så sidder jeg sådan lige er lidt nervøs. Og jeg føler faktisk lidt, at røven den smuttede for mig en gang imellem. Så jeg kender tydeligvis ikke det her køretøj, når jeg føler den slags. Og det måske ikke var rigtigt. Og vinden stod også lige på fra siden af. Så jeg tror, det er derfor, jeg kører lidt forsigtigt i dag. Om det så er mig, der er en pyllermås, eller om det er noget NT skal vide, det ved jeg faktisk ikke. Så det må jeg nok lige snakke med Überfyrsten om, så der lige er styr på det. Jeg brugte nemlig 4 minutter i den ene ende, tog hjem fra tidligt. Brugte 4 minutter i den anden ende. Jeg satte dem af 4 minutter over 8. Den sidste dreng op på lige efter storskolen. Yes. Så det sidder lige overvejende lidt, om jeg skal. Det næste, det er, at jeg har et rigtig godt tip. Jeg synes selv, det er et godt tip. Og jeg vil gerne give det videre, jeg vil gerne anbefale det. Når du nu sidder ude på en landevej en mørk aften og kører med dit lange lys for at se. Det er fint nok. Det er der ikke noget galt i. Det er slet ikke det, jeg siger. Det, jeg siger her, det er bare, vær opmærksom på Bambi, når hun kommer. Han, hun, den, det. Fordi hvis du ikke blænder ned, så er Bambi bare blinden. Og kan egentlig ikke se, hvor langt væk, hvor tæt på du egentlig er. Og nu har jeg undersøgt det et par gange efterhånden. Og hver gang jeg blænder ned, så er det ligesom om, åh gud, jeg kan bevæge mig. Så bevæger de sig videre. Når jeg så kommer tæt nok på, så begynder jeg at dytte. Og så går de sådan, ikke i, de går delvis i panik, men ikke helt panik. Jeg havde faktisk lige nu her på vejen her ud til det sted her, hvor vi sidder nu. Der havde jeg to bambier. Jeg sidder sådan i min egen verden og sidder og grubler over det her med de her tal her. Skal jeg lægge de minutter til, eller skal jeg ikke lægge de minutter til? Lige så kan jeg se ud af øjenkrogen herover. Der er et eller andet, der bevæger sig derovre. Nej, er det Mikkel Ræv? Nej. Det er to bambier. Ikke bare en, men to. Og havde jeg fortsat med den hastighed, og tænkt, ah, bambier, det er det her. De stopper nok. Eller også, der kunne jeg slå dem bremsen, eller slå dem speederen, og bare lade den rulle, og så tabe noget fart, og så er de måske passeret. Men jeg ved jo ikke, hvad der vil komme lige rundt om hjørnet, fordi vi var sådan delvis i sving. Om der kommer en anden bil der ikke har set. Så jeg begynder at dytte, og det kan jeg se, det reagerer de på. Og lige pludselig vender de om, fordi jeg bliver ved med at sætte farten ned, og så dytter jeg helt vildt af dem. Så er det hårdt i bunden. Og det brød de så ikke om, så de pin tilbage, hvor de kom fra. Og på den måde har jeg så undgået, jeg har faktisk undgået en del Bambi. Ikke bare i dag, men andre gange også, har jeg undgået en del Bambi. Og ved at lige blænde ned, så de sådan kan få øje på, hvad det er, hvad er det egentlig, der foregår. Wow, det er noget imod mig, okay. Fordi de kan bedre se det, når de ikke bliver blændet. Alle bliver blændet af langt lys, det ved vi alle sammen. Så det er lige at give den der dyt fra dig. Bare en enkelt dyt til at starte med, sådan, så de registrerer, oh, det siger en mærkelig lyd. Og så giver du dyt mere, og lige så dyt. Og så skal man have sådan en trykluftårn. Så er de skidt pøller hele vejen med stive løbnet. Jeg kunne lige se det her inde i mit hovedet. Ren grafisk. Så det faktisk meget sjovt ud i måske et eller andet sted. Altså sådan, lidt ligesom den der reklame der. Der kommer kål! Og så skred han. Den synes jeg også er meget skæg. Underlig reklame, men en god reklame. Det var sådan lige de tips, jeg havde til dig nu her. Nogle tips omkring vej, landevej, dyr. Det var vist det eneste tips, jeg havde. Altså, blænd ned, sæt far ned og giv lyd fra dig. Jeg kan godt forstå det, hvis det er en stor flok, så skal du... Det ved jeg ikke om... Altså, det har jeg også gjort der, så har jeg bare delt dem op, så de løber hver deres retning. De har fundet hinanden igen og forenet deres familie og sådan noget. Det ved jeg, fordi jeg har kørt igennem Rold Skov rigtig mange gange, hvor jeg har registreret de der mega... Jeg siger dig, de store, de bambier, der er derinde, mand. Det er helt åndssvagt. Altså, det er ikke en elg, det ved jeg godt, men det er edersprudere, man godt nok tæt på. Måske en hest, måske en elg, måske noget deromkring.
De er problemer store derinde. Og jeg har set sådan en flok på 40. Jamen, det er lidt voldsomt derinde. Men det går nok. Vi har overlevet. Jeg har ikke lavet skader på køretøj. Jo, jeg har nakket en Bambi, men det var tog. Det var så tog. Det var helt vildt, mand. Altså, det var selv der, hvor jeg overvejer at køre med togelygt. For jeg kunne ikke se en hånd frem for mig. Hvis jeg ikke kan se fremad, så kan de heller ikke se mig. Og se så, altså, jeg synes, der bør man køre med lygt. Fordi den lygt, den giver lige det sidste skær der, som du ikke kan få ud af de andre to. Og lige uden for min egen by, klok, der røg en Bambi. Jeg tabte min nummerplade, og jeg havde det simpelthen så dårligt. Jamen, jeg har det simpelthen så dårligt, når jeg får taget sådan et liv der. Det, jeg synes, det er ikke det, jeg har det af helvede til med, for at sige mildt. Det kan godt være, det er bare en Bambi, og det kan godt være, det er så synd for den Bambi. Ja, god fanden er det synd for Bambien, og god fanden er det synd for mig, fordi jeg har det faktisk af helvede til med, at jeg har kørt den over. Jeg synes slet ikke, den er fortjent det. Den går jo bare rundt og passer sit liv, og så skal den lige over min vej, og der kommer jeg. Men der var edersproblemer med toget. Jeg nåede slet ikke at se den. Jeg nåede slet ikke at reagere på den. Den var der bare. Puff. Altså, vi snakker 5 meter. Altså, togen var så tyk, at jeg jo knap nok se min egen lygte 5 meter frem. Altså, det var vanvittigt. Det var crazy. Det var toget. Og så, jeg synes, der begynder det at være så toget, at vi skal have vores egen lygte tændt i bagenden. Og I ved selv, hvor meget jeg bruger mig over toglygter, så der skal jeg med toget. God, det var sådan set bare det. Jeg siger, at vi ses nok over i Suldrup. Jeg ved ikke lige, om det bliver med tankning i dag eller ej, fordi jeg kan ikke huske, hvis der er en streg brugt, det er jo ikke meget. Nu er den endelig ved at være varm, den der. Åh, så kan vi lige starte den forfra. Start. Det skulle jeg så ikke have gjort. Det er fordi oliefyret her i, det dur. Men jeg vidste ikke, at man ikke må dreje nøglen for lige at kigge på displayet, og så slukke den igen, fordi så er den åbenbart registreret. Så har den været tændt, så slukker jeg. Jamen, det er nok noget. Nå, vi ses senere over i Suldrup. Yes, jeg har været over at sætte min pensionist af, og jeg er nu på vej hjem. Jeg kører godt nok tæt på tankstationen, men jeg overvejer ikke at tanke, for der er kun brugt 2 streger på den. Og det tænker jeg, det kan godt holde resten af dagen, og til morgenstunden i morgen tidlig. Og så i morgen tidlig, så får jeg så 9.25 turen, og så kan vi køre over tank der omkring cirka. Men mindre jeg selvfølgelig bliver sendt til Skørping, Støvring. Det har jeg også prøvet før, men det mener jeg stadigvæk godt lige, at jeg kan presse den ind, hvis det er, at jeg får en eller anden køretur der omkring. Jeg har lige mødt en fotovogn, hvilket minimum, der plejer også at holde, eller kan godt holde en der også. Men den holder på den anden side rundkørslen, og det var og den skød Gojøme i begge veje, den satte en soldat ud foran, og så sad han og skød igennem bagruden også. Jeg troede faktisk kun, det var jokes, at de kunne skyde begge veje, men det kan de. De kan skyde begge veje. Sådan nogle balama, mand. Det synes jeg ikke er fair. Det er ikke i orden. Jeg bruger smag om den. Jeg kan ikke lide det. Lad være med det. Og det er nemlig en af de nye, og det var sådan en Ford. Og ikke en VB nemlig. En Ford i stedet for. Ja. Så er der bøllemis. Jeg er på vej over efter min skoletur kl. 12. Eller som jeg også plejer at kalde den, min 12-tur. Jeg har en afmelding på turen i dag. Og så har jeg en, der bliver på. Og det altså nu kører jeg lige ud i Rolskov, ikke? Og nu snakker jeg om Rolskov tidligere. Hvor det var, at jeg faktisk lige her. Faktisk, vi kommer lige op mod det nu her. Der har gået en ordentlig endefuld Bambier, der tilværre. Det er faktisk lige der. Herinde. Så gik de over her, og så vil de over vejen dertil, ikke? Altså derfra, og dertil, ikke? Altså der vil de over vejen. Og de gik ud på midt på vejen, og så sidder jeg der og tænker, det er da ikke så godt det der. Jeg bremser lige. Og så drengen, der sad ved siden af, fordi de har ikke nogen refleksjakker på, eller noget som helst. Så drengen, der sad ved siden af, han var sådan lidt, wow, hvad sker der? Fordi jeg trykte nok lige hårdt nok bremsen, men det er også lige, man går lidt i panik, når man ser sådan et par stykker, og man ved ikke, hvad de kan finde på af panikhandlinger. Så derfor så, helt opstod bremsen, så stod der bare sådan et par stykker af de store, helt store ude. Men der var en gang, hvor jeg kom kørende hen ad en vej, og det gør jeg så også nu, det er jeg godt klar over, det er jo det, jeg generelt gør. Men det var nok en, ikke en hovedvej, det var en landevej, og der kommer så et læhegn og lidt skov. Så der kommer lidt skov, og så slutter det i et læhegn-agtigt et eller andet. Det er i hvert fald meget sådan firkantet. Og så ender det med, at hver en af bambierne hopper ud foran bilen foran mig, og den næste kommer så langt nede bagved, at den den hopper op i luften, og så hænger den der, og så får den øje på min bus, og så sejler den ind i, er det ikke det der dørvinduet, men næste vindue igen, og sætter sådan et mærke henover. Jeg aner ikke, om det er tænder, eller om det er hornen, eller hvad det er, der har gjort det, men den har i hvert fald kysset ruden, og den har sikkert også set bussen og tænkt, au, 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 og så smask, man fik bare ordentligt ind på sinkadusen. Jeg kiggede så lige bagud i bakspejlet og lagde mærke til, om den var okay. Og det var han faktisk, fordi den fæs bare videre. Fuldstændig så må man bare have været op og slås med en kammerat og bare nakket ham en skalle eller sådan noget. Så jo, en gang imellem så jeg vil sige, at jeg er rimelig heldig, når det kommer til Bambier. Jeg kender en ven, en kammerat, en tidligere aviskollega. Jeg lover dig for, at han har nakket Bambier, mand. Og han har skiftet bil ud i et væk. Jamen, det er helt åndssvagt. Han har nakket så mange Bambier, hvor jeg så tænker,
jeg er rimelig heldig. Jeg ser mig selv som værende heldig. Jeg har nakket en Bambi her i busverden. Og så har jeg ellers nakket en and eller en bifugl eller et eller andet, der ikke kan flytte sig fra vejen, som jeg ikke har set på grund af, altså det er så i avisbranchen, ikke? Men der har jeg også nakket en Bambi, og det var heller ikke begejstret for. Så der var oppe en landmand at banke på en dør og sige, hvad, kan du ikke lige hjælpe mig med at få nedlagt den her Bambi her? Den ligger jo herude på marken et eller andet sted, vi skal lige have den fundet, og der er noget blodspor over for bilen af, og dabba. Og så gik vi ud, og så søgte vi efter den, og så fik han den slået ihjel, for det har jeg bare. Jeg er ikke en dræber. Det er jeg bare ikke. Jeg er så sød og venlig og ikke en dræber. Uanset hvor galt jeg bliver, så kan jeg ikke slå noget ihjel. Det nægter jeg simpelthen at tro på. Ikke dyr måske. Ikke dyr. Ikke Bambi. Fordi de har sådan nogle store søde brune øjne, der bare er sådan helt vildt fromme og fredelige. Fredsfyldte. Jeg ved det ikke. Jeg har aldrig prøvet. Altså måske på afstand vil jeg godt kunne, fordi det er ikke det samme som at stå op front og så lige lukke lidt til en dengang, i det den slår den sidste ski, eller lukker urinen ud, eller den fuldstændig slapper af kadaveret, eller jeg ved det ikke. Jeg har heller aldrig nogensinde været tæt på en død person. Ja, nu har vi så lige to mennesker, der står her. Jeg kan ikke finde ud af, om de er over, eller hvad de vil, eller om de er på vej ind i sneen, og så falder ned i et hul her lige om lidt. Sådan der. Så er der styr på de to, så, og manden han vinkede og hilste og synes, det var sygt gjort. Og så alligevel kort tid efter, er det ikke engang 2 meter, så går de længere ind i skoven i stedet for. Men han gad bare ikke have våde sko. Drømmer til fyr, han vil ikke have våde sko. Og så har jeg fået at vide, at jeg skal køre 2 vognløb på én gang. Og det er fordi, at jeg kører kun med én pensionist over fra Suldrup af. Og der kan jeg lige så godt have nogle flere med. Så jeg tror, det er derfor, han har givet mig det i dag. Jeg kører 2 vognløb på én gang. Og så skal vi have dem alle sammen med over fra i dag. Så lige hurtige ord fra vores sponsor af dagens video. Denne video er præsenteret i samarbejde med Sne. Jeg har fået sat min skolepige af, min lille læbepige, og jeg vil bare lige sige, jeg fik lidt ro indeni. Jeg ved ikke, om I kan huske, at jeg har nævnt det før, men jeg har jo nævnt det her med, at hun er gået lidt fra læbe over i sum sum. Og så var det jo så, at jeg blev sådan lidt mere beroliget her i dag, fordi sidste gang vi sås, der fik jeg bare lige en nyhed, en besked, en kort. Jeg fik sus i nytårsaften. Wink, wink. Hvis du forstår sådan en bit en. Før nok. Så det gav mig meget ro ind i sind, at hun havde fået sus i nytårsaften. Men hun var også ekstremt beruset, og hun var bare meget glad, og det hele det spillede bare. Nu kommer lige en lasterbæl. Vi kører lige ind til siden her og giver ham lidt plads at køre på. Sådan der. Jeg skal bare over og hente mine pensionister nu. Det er sådan set det næste, der står på skemaen. Og så har jeg så fået lov til at køre nogle ekstra pensionister, som jeg tror er fra mit gamle vognløb 196. Men jeg ved det ikke. Men jeg synes, det passer med, at det er nogle af dem, jeg plejer at samle op. Jeg tror nok, de har fået en ny en derovre, som jeg ikke har kørt med, så den skal lige have fundet ud af, hvor adressen den er henne. Og det her, det er demente mennesker, så vi kan altså ikke altid stole på dem. Det er lidt noget pøls. Men sådan er det jo altså. Det er jo en del af vores arbejde. Altså, selvom de sidder og siger, jamen, jeg skal køre den vej, den vej, den vej, så skal du ikke altid høre efter. Nogen er lidt mere, skarp i øverste skuffe, skulle jeg sige, hvad hedder det, eller skarp i pæren. Nogen er lidt mere skarp i pæren, end andre er, og det kan du hurtigt mærke ved en kort samtale med dem, som rent. Og jo bedre du kender dem, jo bedre, jo nemmere har du det med dem, og jo nemmere er det for dig at konstatere, den skal vi ikke stole på, den skal vi ikke lytte til, fordi den kan ikke huske noget som helst. Jeg havde en på et tidspunkt, faktisk heroppe, hvor jeg kører op nu, der har jeg haft en, der stod og spurgte, om jeg tog imod penge og kontanter og alt sådan noget der. Og så bare lige for en sikkerheds skyld, fordi han vil gerne væk herfra, at han synes ikke, de var særlig søde, de folk, der arbejder derinde, og bla bla bla. Men han ikke havde undskyldninger. Så siger jeg, jeg går lige ind og tjekker, fordi jeg har ikke nok penge med, så jeg skal lige ind og veksle, hvis det er, at du... det er lige meget, jeg kunne bare få dem alle sammen. Nej, jeg vil lige ind og sikre mig, at... Og så gik jeg ind på kontoret, og sagde, der er en herre herude, der står og siger sådan og sådan og sådan, og han vil ikke bo her mere, han vil gerne hjem. Og han er bare på besøg, eller et eller andet stil. Og så siger de, det er godt, du kommer ind og siger det, fordi at, han
forsøger det ikke dagligt. Nå, okay. Simpelthen fordi han ikke kan huske, at han bor der. Jeg har også været ude at køre med en anden en. Den sagde, at den boede der og der. Og så var datteren med. Og så sagde hun, jamen mor for delen. Det var der, vi boede dengang, da jeg var barn. Vi har flyttet 6 gange siden. Jamen, hun ville hjem til den adresse, og hun skulle hjem til sin mand. Og manden, han var død. Altså, det er lidt frygteligt og lidt uhyggeligt med det her demenshalløj her. Det må jeg sgu sige. Det er lidt ubehageligt. Og det er sgu lidt synd for... Jeg er over i Suldrup. Jeg tager lige og... for at trykke et andet vognløb ind, fordi jeg skal køre lidt ekstra. Så har jeg den flyt med at få sat ikke bare én og min pensionist af, men helt kylder. Jeg tog dem alle sammen og lige læste dem ud i vognen. Og så fik jeg dem drysset af de rigtige steder. Og hurra for, at det er de rigtige steder, de bliver læst af. Det er mærkeligt, mand. Nå, du kommer til at bo her. Tillykke med det. Jamen, jeg bor slet ikke her. Nej, du går bare indenfor. Jamen, det vil jeg ikke. Ej, synd for dig. Det kommer du til. Så skal jeg over og have fat i mine skolebørn her klokken 15. Så jeg kører over mod Skørping igen. Jo, angående weekenden, ikke? Angående... Jeg sagde, vi ses på mandag. Det gør vi så ikke helt præcis. Jeg ser jer nu her mandag. I ser først mig tirsdag. Det er noget bøvl, det ved jeg godt. Måske næste gang, jeg bare skal sige, vi ses om 2 dage. Så når I ser den video, der ligger om lørdagen, så søndag og mandag, så er der gået 2 dage, ikke? Jeg tænker måske, jeg skal sige det sådan, i stedet for at sige, at vi ses mandag. Fordi det er mandag for mig, og det er tirsdag for jer. Det kan I godt se, det bliver også noget g-værk. Jo, der var en. Og så en pille, altså sådan en pille. En lille musikboks, dims noget. Altså, jeg har kigget på de her JBL små højtalere. De er ikke større end måske sådan 22 cm eller sådan et eller andet. Og har sådan en til at ligge heroppe et eller andet sted, der kan ligge og... Jeg håber bare, at den er fyldig og brummende nok, men jeg ved ikke. Men jeg ved også, at man kan få sådan en, der hedder en pille eller pillen. Og den er... Jeg ved det ikke, at den er dansk produceret. Og det kunne også være fedt at have sådan en. Men jeg vil gerne have en, hvor jeg kan slutte jackstick til. Så hvis der er nogen af jer, der overhovedet ved noget som helst om det her, eller har en lille finger på pulsen eller sådan noget, I skal ikke bare komme og sige, at det her er den bedste, fordi det er den bedste. Det er den bedste til jeres, men I kan fortælle, hvorfor I synes, den er god. Fordi jeg personligt har ikke sat mig ind i det. Jeg ved bare, at jeg vil have en højtaler, den skal spille bussen op, men den skal heller ikke være en stor skrummel, som de der boombox, eller... Nej, det var mine unge dage, der hed boombox. Det var en pølseradio med CD-afspiller og båndoptager i, og så var der store højtaler i hver sin ende, og så kunne den spise masser af batterier. Den skal være trådløs. Nej, den skal ikke være trådløs. Den skal være... Jo, altså, det skal være trådløs. Når jeg tænker trådløs, så er det sådan en, jeg kan tage den ud af huset. Så er der ingen tråd i. Og når I tænker trådløs, så er det nok wifi at have løg mellem mobiltelefonen og så musik højtalerenheden. For mig der skal der kunne tilsluttes et jackstick. Den skal kunne spille bussen op, og den skal også gerne kunne have en fornuftig levetid, 16-20 timer. Altså sådan, så jeg måske kan have den ude i bussen i 2 dage i streg, uden at skal spekulere på batteri. Jeg ved. Har du en idé om, hvad det er? Har du en finger på pulsen? Har du en idé om, hvad der kunne være godt til det formål, jeg har? Og det er ikke de der... hvad hedder de? Alle har dem. Det er nogle store firkantede klodser. Og den er spiller ekstrem. Altså som i voldsomt. Boombox? Nej. Blast? Box? Box? Streetbox? Box? Et eller andet i den stil. Det er sådan en firkantet box, den er mega stor. Den fylder halvdelen af det sæde herovre, ikke? Sådan cirka, ikke? Det her op til højden, ikke? Så og sådan firkantet. Sådan en skal det ikke være. Den skal kunne ligge der. Eller der. Eller derovre. Eller hernede i vinduet, altså dernede foran, ikke? Og så skal den gerne kunne tilsluttes med jackstick, så jeg bare kan have min mobiltelefon til at ligge der og skifte nummer, når jeg vil, uden at jeg skal til at sidde og kigge på nogle dybere spiller afspillingslister eller noget som helst. Det skal være simpelt. Det skal være simpelt. Hvis der er nogen af jer, der kan hjælpe mig med det, så siger jeg tusind tak for information og råd og dåd og alt den slags. Og jeres beatbox, nej. Jeg sidder stadigvæk og tænker på, hvad den hedder, den anden. Streetbox. Det gør den heller ikke. Men naboen har en, og jeg overvejede at tage sådan en... jeg overvejede at spørge, om jeg måtte låne sådan en gang, hvor jeg kørte nogen til julefrokost i sådan en stor bus. Så det kunne også være fedt nok, hvis den kunne spille en stor bus op. Uden at det sagde skrat og alt sådan noget. Altså, det kan også være, at jeg bare selv skal kaste mig ud i det og finde ud af noget med kvalitet, når jeg... Og så tage op til og så undersøge sagen nærmere, og så stå og stikke nogle forskellige stik i, og så bruge min egen øre til at høre. Men det, at du står i en butik, er bare ikke det samme som at sidde i køretøj, eller du får ikke den der brummende lyd omkring dig, du får ikke alle de der... I andre, I har måske prøvet den af på fornuftig vis. Altså, ligesom... testet den af, ikke? Givet den nogle test, puttet den på prøve i køretøj og sådan noget. Og hvis det var, at I havde det, jamen så kunne det jo være super godt, hvis I så også skulle svare på mit spørgsmål. Yeah! Fedt, mand.
fedt. Altså grunden til, at jeg ikke vil have sådan en de der store kasser der, det er fordi, jeg ikke vil opbetale 7-8.000 kroner for sådan en højtaler, jeg måske kommer til at bruge en gang imellem. Nu er jeg for eksempel over i køretøj, hvor højtaleren ikke fungerer, eller anlægget ikke fungerer. Så jeg vil ikke give 7-8.000 for det. Jeg tænker sådan en 800-2.000 max. Så tænker jeg, så er det også godt givet ud, ikke? Så er det godt betalt. Og så tænker jeg, det må være tilstrækkeligt. Og så få sådan en bitte ting, der bare kan stå der. Bum, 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 bum. Det må være godt. Jeg vil bare lige smide den info også. Fordi 7-8.000, det skal jeg altså bare ikke op og betale for sådan en højtaler, jeg bruger en gang imellem. Min datter, hun vil have sådan en. Hun bruger den måske flere gange inde på sit værelse, men jeg bliver dødtræt af det, for det eneste, jeg kan høre, det er bare. Det gider man. Hans bruger mig ikke som forældre. Kraft i helvede, fuck nej. Og de kan spille ekstremt højt. Det har jeg lagt mærke til over ved naboen. Der er samtidig, at naboen har musikkrig eller sådan eller andet. Så jeg kan stadigvæk høre, hvad de spiller, når de spiller, selvom de er indenfor. Det er jo vanvittigt. Vanvittigt. Jeg vil egentlig gerne have lov til at starte dagen med, eller starte det her klip. Eller hej, velkommen til. Velkommen til. Og tillykke til Frederik. Vores nye konge. Velkommen til DK, konge man. You are the king, man. You are the queen. Nej. Hun har været der. Cool. Jamen, DK har fået en, og tillykke med det, Frederik. Tillykke med det. For dig skete det i søndags. Jeg optager det her i dag, og seerne får det i morgen. Det har været længe undervejs. Undskyld. Men det er fedt, for Frederik han blev en konge. Det er ikke noget, der sker hver dag. Jeg synes, det er lidt fedt faktisk. Jeg har gået og grublet lidt i, hvor længe Margrethe hun kunne blive på tronen, og hvor længe hun skulle, altså, skulle hun have lov til at nå at blive skør og tosset, før vi synes det var okay for hende at trække til side. Altså, skulle hun virkelig nå det? Nej. Så der er ingen grund til at sidde og græde over det. Generationen går videre, livet går videre. Margrethe trækker sig og giver plads til en ny en. Det er fedt. Ind med noget fornyelse. Ind med et nyt herre for Danmark. Altså, jeg synes ikke, der er noget at brokse over. Jeg synes, det er mega fedt. En modernere, et modernere kongehus er jo sådan set på vej. Noget, der kan relatere til, når man kigger på børneopdragelser og den slags. Altså, de får lov til at hoppe i hobbyborg, har jeg fået at vide. Og de får lov til at slå sig løs, når de er ude. Altså, dronning Margrethe og hendes børn, de skulle bare stå lige ved siden af mor og far og give en pat, tak, amen. Og jeg synes faktisk, det var synd for dem. For at være helt ærlig, jeg synes, det var synd for drengene. Det var det, de skulle have lov at opleve. Så jeg synes, det er mega fedt, at hobbyborg. Ind med børn, ind med kone, ind med dig også, skat. Altså, ind og give den gas. Vis DK, hvem vi er. Sådan der. Og jeg synes også, Margrethe har været et fedt ansigt i forhold til repræsentation af Danmark. Yes, det synes jeg også er fedt. Jeg er på vej hjem. Jeg har læst mine skolebørn af. Yes, yeah. Og nu vil jeg så lige tage hjem og så få noget af. Fordi min datter, hun kommer snart hjem. Og så skriver hun til Bredt. Og så skriver hun som regel på mad, og hun fortæller mig, at hun er sulten og alt muligt. Så det er nok godt nok. Forstræk jeg lige en muskel ved at gabe? Det er pinligt. Jamen pinligt. Men jeg har taget maden op. Skal jeg bare finde ud af, hvad vi skal have at spise i morgen? Det ved jeg faktisk ikke. Skal du have noget at spise hver dag, hva'? Så er der noget bollemis. Der er noget bollemis. Yes, jeg sidder ved at redigere, og jeg sidder her og tænker på, hvorfor jeg ikke får lavet en afslutning. Det ved jeg faktisk heller ikke, hvorfor jeg ikke lige har det. Men det har jeg simpelthen ikke. Og det er for dårligt, og jeg giver dig fuldstændig ret. Jeg ved jo længe siden, du har set hende, ikke? Der er lille bruf dernede. Der vinker lille bruf. Så det er bare, jeg tror simpelthen bare, jeg kommer for at lukke den nu, og så siger jeg, det var det, og så var der ikke mere. Og tillykke. Og tusind tak til dronning Margrethe for et godt majestætisk. En god majestætisk periode, eller hvad man nu siger. Det ved jeg ikke lige, hvad man siger. Men jeg synes, hun har gjort det godt. Jeg synes, dronning Margrethe har gjort det godt. Jeg synes, hun skal have et stort tak herfra, fordi at hun har gjort det godt. Og hun træder tilbage og giver plads og giver tid til de nye unge mennesker. Unge i gåsøjne. Mit navn er Brian. Det her det var den danske brumbasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind og holdt den flyvende. Yes, sir.